dans er i meget høj grad et udtryk for liv og glæde. Og hvis vi går ind til kunstdans, så begynder jo den klassiske ballet begynder faktisk ved Ludvig den 14. hof, hvor de dansede for at få tiden til at gå, og fordi de skulle more sig, når de ikke var i krig, og så dansede de. Og det var så heldigt, at Ludvig den 14. selv var meget interesseret i dans og var en god danser, så der var en opmærksomhed om den dans. Og det har været fantastisk flot, og der var fantastisk musik, og der var lysekroner med stearinlys i, og der var vidunderlige kostymer. Så der har været sådan en glans over. Og da så Ludvig den 14. ikke længere kunne danse, så indstiftede han faktisk Paris og Operaren, sådan at man kom til at se dans der, der i meget høj grad var glæde. Det vil altid være en diskussion, hvad Det Kongelige Teater skal. Og der er jo så nogen, der synes, at Det Kongelige Teater kun skal lave de seriøse ting, som andre teater ikke kan lave, og vi behøver ikke lave Broadway musicals, for det kan andre lave. Jeg synes, at man skal åbne op, at være åben, lave de ting, som publikum har lyst til at se. Det skal ikke dirigeres af publikum, men det skal have lov til også at forløse nogle af de oplevelser, som publikum gerne vil have. Og jeg synes, det er sjovt, at de kan lave Broadway på Det Kongelige Teater. Hvis de laver Broadway hele tiden, så kan det godt være, at jeg vil protestere. Men så længe de danser Svanesøen og Bajaderen og Sylfiden, så skal de også danse Broadway. Og jeg kan jo se på danserne, at de synes, det er fantastisk at danse Broadway. Det er lidt svært på de høje hæle til at begynde med, når man skal kaste sig rundt i luften og lande på dem. Men det er helt klart, at det giver danserne også et kick, og det kick forplanter sig til publikum. Der er simpelthen en kinestetisk fornemmelse, en eller anden mystisk overgang, sådan at når vi går ud efter en Bournonville-forestilling, efter en Twilight Zap, så tror vi selv, vi kan danse, vi føler os lette i kroppen. Og det er altså det mystiske og magiske, og det ser man ikke, hvis man ser dans på film, fordi et eller andet gør, at det er, at der skal den direkte kontakt, man er i rum med den, det bliver sendt over. Og derfor er der ved at gå i teateret, for det er der, man får den der fornemmelse.